Velkommen til de glade midtjyders totalt episke, fede og sprittede julekalender 2023. Velkommen til 12. fucking december, mand. Altså, Danmarks mest sprittede julekalender. Altså, det betyder, at vi har fået noget, alt lort ikke se på bordet. Vi tager lidt noget jægermejs og noget brændende vin. Vi kommer lidt brændende vin. Vi synes musik og shots, heldigvis med shots i lange baner. Vi skal ned og drikke det. Hvad er det egentlig, vi skal starte med faktisk? Vi starter med shots, ikke? Nej, det gør vi næste episode, fordi jeg er det fucking sang til Lucia. Ja. Jeg skal godt blive det. Nej, det er ikke vildt. Der er det godt. Det er jo to dage. Nej, ikke 15. I morgen, der er det sagt til Lucia. Ja, det er sikkert. Okay. Den 12. vi i gang med. I morgen, fucking sang til Lucia. Ja. Og der, så skal I finde, hvordan jeg kigge på damerne nu. Det bliver en meget spændende video for jer i morgen. Ja, det gør det. Jamen, vi skal nok drikke i dag. Ja, det skal vi. Jeg ved faktisk ikke til. Hvad skal vi have? Skal jeg bare lukke øjnene igen og så? Jeg skal have briser. Mere nå. Og shout out ham der Mikkel Kæmping der. Hvad er det? Spillerår. Så er knejder og knejder. Vi har noget briser. Lime. Lad os se, hvad det kan. Det er sådan noget lim her. Det er lim. Jeg har ikke den fra spring af. Jeg passer det ovenover til Jeg henter lige en flaskåbner. Jeg passer det ovenover. Sindgil i lime. Ja, Sindgil. Flavored alcoholic drink. Sindgil lime. Flavored alcoholic drink. Det er for 14-årige eller fucking tøser. Så jeg henter en dåseåbner, og så er vi sat. Så er det åbent swing. Vi magter ikke lige det der lige nu i hvert fald med. Det er jo bare... B-roll der, det giver ikke længere. Det er ikke nej, ikke lige nu. Nu kan du godt lide min så. Næste episode, så har vi den, fordi lige nu der magter jeg godt nok ikke. Nej, du kan godt lide min så. Det gør jeg i hvert fald. Fuld, vælt om kul, det synes jeg, at du skulle. Hey, kom lidt ud i sne og slud, oplev det er jul. Skål! Drik dig fuld, vælt om kul. Det gør jeg i hvert fald. Vi fandt med det med andre adresser her. Ja, lige med. Vi skal have noget at drikke i hvert fald. Jeg kommer ikke på med her. Nej. Jamen, held op. Jeg kan drikke det, så det hele kan være der. Det er lige lidt, så det hele kan være der. Ja, det var fandme ikke nok. Så ja. Er de bare til den her? Der er mange, der når de laver sådan en kalender her, så vil de sige, at det er 24 genstande i alt, så altså hver afsnit, det er 2 genstande jo. Men det er nogen, der gør. Hvad? Der er nogen, der gør. Det er sådan, at folk laver kaloriechallenge på YouTube en gang imellem. Så hvis de har 2 om det, så er det bare 20.000 kaloriechallenge. Så er det bare 10.000 hver. Det er nogen, der gør. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, her tager vi 25 genstande hver, og det er faktisk 48 genstande i den kælder her. Og det er godt hovedregning, hva'? Det må jeg sgu sige. Jamen, det er bris og lime. Vi har smagt lige på nogle af de der. Skal vi lige tage en tår mere lige her? Jeg tager lige en tår mere, så vi kan rate den på jer. Det smager... Man er ikke lidt af smirner off, egentlig. Den er. Det smager faktisk lidt af Smirnoff Ice. Derfor spørger jeg dig henad. Har smirner off, Ice der? Som Smirnoff Ice. Smirner. Shout out til ham fra... I får lige et klip, I får i hvert fald et klip, han er pisse griner. Ja, det er han. Jeg tjekker hans TikTok. Jeg så lige en video på TikTok i dag med ham. Han har fået 3.000 følgere, tror jeg, han sagde. Han er simpelthen, han er en champ. Han er upcoming TikToker. Han er i hvert fald en champ. Men ja, det smager hen og jo. Jo, det er. Prøv at høre. Jeg vil give den 6 ud af 10. Jeg tror, jeg ligger på en... Jeg ligger også på en 6 eller en 7. Jeg tror bare, jeg tager en 6'er. Det kunne I ikke se, men ikke, det hældte lige ud over hans telefon. Men prøv at høre. Jeg giver det også en 6'er. Vi venter lige tilbage, og når vi lige tager lidt op, ikke? Og så kan vi lige lave en afslutning. Selvfølgelig kunne starte dagen med en nummer fra Giri. Jeg er ligeglad. Sådan der. Vi skal drikke slatten af den her. Vi skal fucking ned i lort. Skål! Skål! Det smager lidt af pis. Ja, det smager lidt pik faktisk.
Har du smagt det før? Nej. Right, yes. Jamen, det var fucking 12. december. Vi er fucking halvvejs. Tak for i dag. Ses i morgen til Sankt Lucia. Sankt Lucia. Sankt Lucia. Altså, møj. Stærk ostekugler.